Den der. Ja. Det er fedt. Okay. Det er et overdrevet svedigt nummer. Prøv sgu løbe. Yes. Det er lang tid siden, jeg har hørt Justice. Ja. Og paradokset er, de hedder Justice. Og hvad er det, vi skulle have? Det er sgu da ikke noget paradoks. Hvad? Nej, men altså, det er sgu da, altså, retfærdigt, mand. Ja. Det er perfekt. Ja. Ja, det er timing. Det er kraftigt med timing. Det er kraftigt med timing. Ja. Er du klar? Ja. Sker det nu? Skub. Ja, for helvede. Det er fedt, ikke?